Hvad fanden bilder du dig egentlig ind? Jeg kommer her for at give et ordentligt billede af jer. Jeg kommer her for at give et ordentligt billede af jer. Hvad kan du komme her, og du tror, du ved det hele, mand? Ja, du tror, du ved alt om mig. Fra det øjeblik, jeg trådte ind ad den dør, der var jeg stemplet, ikke? Hun er ligesom alle de andre dumme kællinger, en fucking dansker, der ikke regner os for en skid. Hvilken besøgstiden er slut. Du er ikke et hak bedre end de danskere, der siger, at alle udlændinge er dovne, kriminelle og nasser på samfundet. Du er jo lige så fyldt med fordomme. Hvilken døren den er der? Bare gå, mand. Eller et løg. Du kender ikke mig. Ring på klokken først, så det kan låse dig ud. Og jeg kender ikke dig.